Hej, mit navn er Niels Jørgen. Jeg spiller i Copenhagen Phil, som er hele Sjællands symfoniorkester. Hvad spiller jeg på? Ja, jeg spiller på et langt rør, som er lavet af messing. Og det bliver kaldt kongernes instrument. Ja, så er det jo nemt. Det kan kun være en trompet, og det lyder sådan her. Hvordan får man lyd ud af sådan en trompet her? Ja, det er jo et blæseinstrument, så jeg kan jo prøve at blæse i den. Det virker ikke. Så har jeg tre knapper. Dem kan jeg jo prøve. Det virkede heller ikke. Nu kender jeg jo hemmeligheden, og det vil jeg nu fortælle jer. Jeg har taget den mest simple trompet med, som jeg har. Det er et messingrør, som er snoet et par gange, så er der en trakt, og så er der et mundstykke. Og så kan jeg lave en lyd. Prøv en gang at høre. Ja, hvordan gjorde jeg det? Jeg gjorde sådan her. Ja, det lyder ikke særlig godt, hva'? Det er mellemting mellem en stram prut og en ej vips. Men det er den lyd, jeg bruger, og det er den lyd, jeg lader komme over i mundstykket. Er det ikke fantastisk? Den der sølle, grimme lyd, som den starter med, den udvikler sig til den her fantastiske lyd. Så fantastisk en lyd, at omkring 1400-1500-tallet, alle konger i Europa, de er simpelthen ansat trompetister til at spille, til at forgylde og ære deres liv og levned. Men det her, det var jo kun én tone. Hvordan får jeg flere toner? Ja, det skal jeg vise jer. Hvis jeg strammer mine læber, så prøv gang at høre, hvad der sker med lyden. Ja, hvad skete der? Den blev højere, og jeg kan stramme endnu mere. Og alt efter, hvor mange kræfter jeg har i mine læber, så ligger der en hel tonerække og venter på mig. Prøv at høre. Toner, som jeg lige spillede, de findes i alle rør. Man kalder dem naturtoner. For at bevise, at det ikke bare er noget, jeg siger, men at det er rigtigt, så har jeg taget, ja, hvad er det? Kan I se det? Det er en havestamme. Skal jeg prøve at spille på den? Hov! Glemt at tømme den for vand. Nu burde den virke. Tone. Det virker. Fantastisk. Men jeg synes stadigvæk, at signaltrompetens lyd er bedre. Så jeg vil prøve og vise, at man kan spille små melodier med de her naturtoner. Man kan spille signaler. Signaler, det er små melodier, som betyder noget. For eksempel, det her signal, det betyder vågn op! Det kan man bruge til at vække soldater med om morgenen, eller en skoleklasse, som sover.
Man kan også spille andre signaler. Man kan for eksempel i kobberfilmene hører man tit det her signal. Den lyder meget fint, sådan en signaltrompet. Den har bare et stort problem. Der er nogle toner, der er der. Der er andre toner, der ikke er der. Jeg kan prøve at vise det. Hvis vi nu tager de to første toner. Hvis I synger det. To, to. Så ligger der en hel masse toner imellem de to toner. Prøv at høre. To, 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 to. Jeg kan godt synge dem. Jeg kan også spille dem på mit mundstykke. Men hvis jeg gør det på signaltrompeten, så prøv at høre, hvad der sker. De er der simpelthen ikke. Den første og den sidste tone, den er der. Men de andre toner er der ikke. Og det er jo ret ubehageligt for mig, for så er der en hel masse tone, melodier og toner, jeg ikke kan spille, som jeg gerne ville spille. Så man fandt ud af omkring 1830, at man kunne gøre noget ved trompeten. Prøv at gerne at se på de her to. Det er signaltrompeten, og det er den normale trompet i dag. Hvad er forskellen? Kig godt efter. Ja, nemlig. Den har tre knapper, og vi kalder dem for ventiler. Og ventilerne fungerer på den måde, at hvis jeg for eksempel trykker den midterste ventil ned, så forlænger jeg røret med det her stykke. Og hvad tror jeg, der sker med lyden, hvis man forlænger røret? I skal prøve at høre. Ja, det blev dybere. Det blev en halv tone dybere. Hvis jeg trykker den første ventil ned, så bliver det længere med det her stykke. Det der var en halv tone. Hvad tror jeg så, det her er? Det er en hel tone. Nu skal jeg prøve at høre. Nu tager jeg først den halve tone, og så tager jeg den hele tone. Det virker. Fantastisk. Og så har jeg den tredje ventil, som er helt det her stykke. Det her halvanden tone. Som jeg havde mellem de to første toner. Og så kan jeg spille alt, hvad jeg har lyst til. Nu kan jeg som sagt spille alle de melodier, jeg har lyst til. For eksempel den her. Kendte I den? Ja, det var Jeg ved en lærkerede, som er skrevet af den danske komponist Carl Nielsen. Jeg vil gerne have, at I synger med på den her. Bare det første vers af Jeg ved en lærkerede. I skal bruge jeres stemmelæber, som sidder her i halsen. Jeg skal bruge mine læber, som sidder her. Og i virkeligheden, så bruger vi vores læber præcis på samme måde. Jeg spiller et lille forspil, og I synger med, og jeg spiller. Så godt. I har været et fantastisk publikum. Så roligt. Jeg vil aldrig glemme det. Kom ind og hør vores koncerter med Copenhagen Phil, hele Sjællands Symfoniorkester. Ha' det godt.
Pas på jer selv. Tak for i dag. Hvis I gerne vil høre mere trompetmusik, så kan I gå ind på YouTube og søg på disse navne og musikstykker.